Jeg vil nu vise, hvordan man laver en simpel ordreoprettelse og disponerer den på en lastbil i Truck Planner Professional. Tryk på knappen Opret, vælg Transport. På ordren skal vi have indsat en kunde, der er fragtbetaler. Vi har en afhentningsadresse. Her kan vi vælge en adresse fra adressekartoteket for tidligere brugte adresser. Jeg har valgt Danfoss. Vi skal have en afhentningsdato. Jeg vælger bare dags dato. Eventuelt et afhentningsinterval mellem kl. 14 og kl. 18. Vi kan sætte en note på, sige det skal hentes ved port 3. Vi skal have en leveringsadresse. Hvis vi ønsker at indsætte den samme leveringsadresse som kundeadressen, kan vi trykke på huset. Alternativt kan vi taste en helt ny adresse ind. Vi har et felt her, hvor vi laver en søgning på Google Maps. Her har vi mulighed for at skrive adressen ind. Det er Løvens Kemiske Fabrikker. Så henter den adressen fra Google. Globus bliver grøn, fordi vi har et GPS-koordinat på den. Vi kan taste nogle godsinformationer ind. Maskindele. Vi siger, der er 2 europaller. De vejer 400 kilo. Vi kan taste flere godslinjer ind, hvis vi har behov for det. Og ellers så kan vi sige gem og luk. Så dukker vores ordre op her under ingen som udisponeret ordre. Jeg kan vælge en af mine ressourcer herovre. Jeg kan sige, at jeg tager vogn 5, trækker den ind på min ordre. Så flytter ordren sig ned på vogn 5, og får nu status disponeret. Jeg kunne vælge at sige, at jeg gerne vil have en chauffør på os, så kan jeg klikke på min ressourceliste, vælge chauffør, så jeg vil gerne have, at det er Kurt, der kører den bil. Trækker jeg Kurt over på ordren, og så bliver Kurt disponeret derpå. Det var simpel ordreoprettelse og disponering i Truck Planner Professional.